Velkommen til CS Live .dk. Her er det Ejner Hansen, der er på banen igen med et øh, nyt kursus. Æ, denne gang øh, handler det om at skrive direkte på skærmen i for eksempel Zoom eller andre mødeprogrammer. Det kan også bruges andre steder, øh, og jeg har valgt at øh, fokusere på to øh, apps den ene øh, hedder Video Pencil og den anden øh, den hedder øh, Good Notes. De to øh, bruges sammen med en øh, iPad og helst en styluspen eller en øh, Apple Pencil. Øh, for at få det bedste resultat ud af det. Men øh, jeg viser om øh, et øjeblik i den kommende video her, hvordan øh, man får det her sat sammen, hvilket udstyr man skal bruge, og hvordan kablerne bliver øh, samlet, øh, så man kan tilslutte det til computeren, og man er klar til at gå i gang. Så øh, jeg håber at den her video den vil komme til at lære jer noget nyt, og I øh, får se hvordan man, man gør det her. Mange har interesseret sig for, hvordan man kommer til at skrive direkte på skærmen. Og man skriver jo ikke direkte på skærmen, selvom det ser sådan ud. Men der er lidt trylleri i det her, og så kan det lade sig gøre. Det kommer vi tilbage til i videoen. Velkommen til, og jeg håber, at alle får noget ud af det. Vi ses lige om et øjeblik. For at komme godt i gang med alt det her, så er det en god idé, hvis man har en iPad. En iPad vil være det bedste valg i det her tilfælde. De får i mange forskellige prisklasser, så der skulle være nok at vælge imellem. Husk også at købe en styluspen. Først lidt om det tilbehør, I måske skal bruge. Her er der et stik, der omformer fra USB-C til Lightning. Det gamle stik, som Apple bruger, det er det, der hedder en Lightning, og det sidder ikke i ret mange af deres ting mere. Så øh, man kan have de nye kabler med USB-C stik i begge ender, og der skal man så bruge den her øh, omformer, så man kan bruge det sammen med det nye udstyr. I en af de kombinationsmuligheder, der er øh, brug for her, øh, der kan man øh, få brug for det her. Det er et øh, omformerkabel fra USB-C til et hundstik øh, USB. Øh, og det skal bruges sammen med et capture card. Og hvad ja, et capture card der og hvad det gør, det kommer jeg også tilbage til, men øh, det er først lige om et øjeblik. Et Capture card, det bruges til at øh, optage det signal, der kommer fra, i det her tilfælde en iPad. Og øh, det skal man bruge for at få en bedre kvalitet og for at kunne skille øh, grafikken ud fra sin øh, iPad, så det kun er det rene billede, der kommer ind. Og det er det signal, der kommer øh, ind fra iPad'en, og det er det, som skal øh, omdanne det billede, man får vist øh, på skærmen senere. Og det er altså Capture der står for den side af sagen, så derfor er det nødvendigt at give en meget bedre billedkvalitet. For at forbinde de to ting, så får man øh, brug for et øh, HDMI-stik. Og uh, hdmi stikket det kan se ud ligesom det gør her. Uh, et almindeligt HDMI-stik i den ene ende, og i den anden ende er der et uh, USB-C-stik, der går direkte ind i sin Mac. Men uh, det kan også godt være, at der skal noget andet udstyr til her. For at gøre det helt klart, så skal man uh, sætte uh, HDMI-stikket ind i Capture Cardet. Og uh, der går kablet op fra Capture Cardet og ind i sin computer. Og hvis det er en ny uh, Mac, så er det ind til et USB-C-stik. Et andet stik, anden omformer, man kan få brug for, er den her, og det er et øh, øh, omformerstik, der omformer det gamle Lightning-stik fra øh, Apple til øh, det nye USB-C-stik. Og nye USB-C-stik, det er noget, vi siger i forbindelse med Apple, fordi USB-C har været her i lang tid. Men her er det altså en omformer fra det gamle Lightning-stik, som Apple bruger, og til USB-C. Så for eksempel hvad er det her kabel? Det her kabel er et af de gamle kabler fra øh, Apple. Det er øh, det der hedder Lightning Stik i den ene ende, og så er det i den anden et ganske almindeligt USB-stik. Det er det, man før brugt til opladning af, og datatransmission til og fra iPhone, iPad osv. Men øh, fra og med sidste år er det blevet ændret, så alle produkter, i hvert fald fra Apple nu, også bruger USB-C-stik, og dermed er det det nye stik, øh, der øh, skal anvendes. Det kabel vi ser her, det er et uh, Lightning stik, altså med et uh, USB-C, ganske almindeligt USB-C stik, i den anden ende. Det sidste af de kabler jeg vil vise jer i denne her omgang, det er et almindeligt USB-C til USB-C kabel. Det er det kabel, der i dag fylder med alt uh, fra Apple, også iPhone og iPads, og det er det stik og det kabel, man bruger i alting her uh, fremover. Der er indført nye regler via EU-systemet, der gør, at øh, man skal have fælles standarder, og det er USB-C. For at alt det her det kan lade sig gøre, så skal man øh, bruge et lille trylletræk her, og det er øh, noget, som man øh, har brugt på TV og i film i lang tid. Og det er et øh, system, der hedder Green Screen, eller Blue Screen hedder det også, øh, og det kan man også bruge. Men øh, vi bruger en greenscreen, og den skal øh, indlæses som en fil på iPaden, og det vil sige, at det man sidder og skriver på, når det ser ud, som om man skriver på skærmen, det er i virkeligheden en, en grøn skærm. Øh, den her fil, den øh, har jeg lavet, så I kan få den med, når I køber kurset, så får I også adgang til denne fil. Så øh, den skulle ikke være noget problem. Ja, og velkommen tilbage igen efter denne lille video. Det var en video om det udstyr, I skal bruge, og nu er det vist på tid, I får noget af det at se i virkelighedens verden, hvis man kan sige det sådan. Den første, I skal bruge, er den her. Det er, hvis I har en iPad med USB-C stik i, og med USB-C i den anden ende. Nu viser jeg det omvendt, det er USB-C her, og et almindeligt USB-C hundstik her den ende, der hedder USB-C, det er herude, den går direkte ind i jeres iPad, hvis I har en af de nye iPads med USB-C-stik. Hvis den har et Lightning-stik, så er det, I skal bruge den omformer, som jeg viste i videoen. Den bruger jeg ikke, fordi jeg har ikke selv brug for den. Så den er ikke her i det setup, jeg bruger. Det næste, jeg taler om, det er et Capture Card. Og Capture Cardet, det er det her, og det er den lille dims, der gemmer, øh, kan man sige, det som I prøver at sende fra iPad'en og konvertere det til et øh, godt signal med en god billedkvalitet. Det sætter man sammen med det stik, man havde før. Så har vi et, et lidt længere kabel nu. Den her inde ind i iPad'en. Og så har vi et USB -C, eller så har vi et HDMI-stik her, som øh, skal køre det hele videre og det er så det kabel, som jeg også viste på videoen, det er her, hvor det er en HDMI. Og HDMI-kablet, det bliver sat lige her. Og så er vi næsten ved mål og ved vejsende. Den her ende er et almindeligt USB-C-kabel, og USB-C-kablet, det er så altså det, der går direkte ind i en Mac-computer. Hvis man har en Mac-computer med et almindeligt usb Uh, A-stik, det gamle stik, uh, eller man skal bruge det samme en Windows-computer, der ikke har andre end de almindelige USB-stik. skal man også have et konverteringsstik til den her, og det var også det, som uh, uh, jeg viste. Uh, der er mange forskellige muligheder i det her, men uh, konverteringsstikkene koster ikke ret meget, uh, omkring 40 kroner op, efter, og alt efter hvad der er for et uh, stik, man køber. Men uh, det her det er altså den ene mulighed. Det stik, som man kan købe. Det er den her. Det er et uh, USB-C stik, der går ind i en computer, og et USB-C, der går ind her. Og det her det er altså den almindelige USB-C, eller undskyld, det her det er uh, det er almindelige usb stik, der bliver konverteret til et uh, USB-C. Så ind i Windows-computeren, eller den gamle Mac-computer med den her, og den her inde, den passer i det her. Og så ser det sådan her ud. Sværere er det sådan set ikke. Det er den ene mulighed, og så kommer der lige en anden, øh, som vi også lige viser. Her. Hvis I har en af de gamle iPads, øh, hvor I bruger det gamle lightning stik, og det gamle lightning stik, det er det der ser sådan her ud. Og øh, det her stik i den lille boks eller hvad vi vil kalde det her en øh, converter, det er det der går ind i iPaden, hvis den har det gamle stik. I den anden ende, der har den et HDMI-stik, hvis I kan se det her. Det er et uh, HDMI-stik, og det er et uh, lightning-stik, der sidder ved siden af. Uh, og det sætter man så et uh, USB-kabel i. og uh, Nej, undskyld, det er uh, HDMI uh, på den her. hdmi kabel det røger I her. Og så er der uh, et uh, adgang til et lightning-stik her. Og det uh, er lidt smart, fordi så kan man samtidig med, at man laver det her, oplade sin iPad, eller den kan køre på strøm, så den ikke løber tør midt i en præsentation. Så det er en anden mulighed at gøre det på, hvis man ikke er sikker på, at der er nok strøm. Den anden ende af det HDMI-kabel, så er vi tilbage ved vores lille capture card, som ser sådan her ud. Og der passer HDMI-stikket i. Og så skal den her ind i en computer. Enten skal den sættes ind i en almindelig USB, eller også skal den konverteres til en USB-C. Det var det, vi så før. Vi tager den igen. Den ligger her. Og så får man det til at se sådan her ud, og så passer det hele sammen. Det er altså den her bunke, man skal bruge for at få det her til at køre. Så det er de to muligheder, der er. Der er en tredje kombinationsmulighed ud af det her. Og det er ikke en, som man normalt vil bruge. Sådan viser jeg, at det her det er de to muligheder, I kommer ud fra nu, hvis I har en iPad. Man kan sige, at den tredje mulighed, hvis vi skal snakke om den, det er, hvor der går et kabel direkte fra jeres iPad og ind i computeren. Enten via USB-C, USB-C eller Lightning, USB-C og så konverteres om til et almindeligt USB-stik eller et USB-C til en uh, Mac-computer. Hvis det er det, I gør, så skulle jeres iPad også gerne dukke op, uh, så den kan bruges uh, til, til det her i uh, OBS eller i iCam Live, på alt efter, hvad I vælger at bruge her, uh, så der står iPad eller et eller andet, så I kan vælge den. Det gør, at I kan vælge, øh, vælge iPad'en. I kan se, hvad der foregår på øh, iPad'en, uden at den øh, øh, ikke viser ikoner. Så viser den helt, hvordan skærmen den ser ud, og hvad det er, der foregår. Så øh, noget af det, det viser jeg lige om lidt, øh, fordi der skal vi bruge det, ellers kan jeg ikke vise, hvordan det ser ud. Så det kommer jeg ja, tilbage til. Øh, men det her, det var jo, hvordan kablerne skulle sættes sammen, og hvordan man forbinder computeren med en iPad hvis man ikke vil have alle de der informationer man sidder med selv på iPaden også bliver vist for dem der ser præsentationen det er der sådan set ingen grund til så derfor bliver de sorteret fra så øh, vi går videre med hvordan øh, det her det egentlig ser ud i den virkelige verden inden man skal bruge sin iPad til det her skal man sørge for at den er fuldt opladet øh, så sørg for at der er masser af strøm på øh, og helst øh, fuldt opladet inden at du skal i gang med din præsentation man skulle nødløbe tør for øh, energi, inden at man er færdig, øh, og så kobler man stikket fra, som øh, jeg viser her. Hvis man som jeg her har en øh, iPad, der er sat ind i et øh, cover, øh, så er det en god idé at fjerne coveret, øh, da man kan få problemer med forbindelsestikket fra USB-C, at det ikke kan sættes rigtigt i iPad'en, fordi øh, hullerne er for lille i selve coveret. Så øh, fjern din øh, stylus-pen eller din øh, Apple-pencil og tag iPad'en ud af coveret og så øh, sæt stikket i bagefter. Så skulle det give en meget bedre forbindelse, og man er sikker på, at den ikke slipper undervejs. Øh, så ligesom jeg gør her, vi tager iPad'en ud af selve coveret, og så er vi klar til at gå videre. Du er nu klar til at sætte stikken i, og vi skal have kablerne monteret, så vi kan få det hele til at fungere igen. Og øh, du skal sætte usb ikke i, øh, i iPad'en, som jeg viser dig her. Øh, så har vi den første forbindelse på plads. Øh, og så ser skærmen sådan ud, men øh, vi har ikke helt forbindelse endnu. Vi skal bruge øh, vores HDMI-stik, og det sætter vi ind i øh, vores Capture Card. Øh, capture Card kan se ud på mange måder, også uden den der lille ledning imellem, skal jeg lige sige. Øh, men øh, i, i den udgave, jeg sidder med her, der er der en lille ledning med USB-stikken eller andet, men det, er et, det hedder et Capture Card. Øh, her er forbindelseskablet, øh, det er den ende, der til sidst øh, går ind i øh, computeren. Den skal vi have sat på øh, i det her tilfælde, fordi øh, den passer ikke på en Mac-computer, når det er et almindelig USB-stik. Der skal vi bruge USB-C. Øh, og det lille kabel øh, gør egentlig bare, at øh, vi får det konverteret om, så vi får et USB-C-stik nu i stedet for øh, det almindelige USB. Øh, og derefter er vi nu klar til at sætte det her ind i vores øh, iPad, så vi kan øh, få lavet en forbindelse til selve Øh, ja til selve iPad'en og øh, computeren det, det er helt udgangspunktet for at vi kan komme videre det er at det her det er på plads først så det er en af de vigtige ting vi er i gang med her så stikket det ser sådan den her ud og det øh, er det kabel som sagt der skal bruges øh, imellem øh, capturekaret og øh, stikket ind i din pc så er vi kommet så langt nu, at det ser sådan her ud. Vi har fået sat øh, iPad'en sammen, og vi har fået øh, kablerne sat i, både i PC'en og i iPad'en. Så skal vi have tændt for Ipad'en og for at komme videre her Her har vi min forside, i den ser naturligvis anderledes ud Men for at komme videre her så trykker vi på App Store Vi skal ind og finde det første program vi skal arbejde med her Og det første program jeg har valgt vi skal lede efter i dag Det er det der hedder Video Pencil Og det taster jeg lige ind her Video Pencil sådan der, og så søger vi efter det. Så skulle det gerne dukke op øh, på listen her over de programmer, som vi kan få lov til at, at downloade. Øh, videopensel den kommer her. Det er den der ligger hernede øh, som nummer 3, cirka i øh, venstre side. Klik øh, på videopensel, og der får vi så at vide nu, at øh, jeg kan åbne den. Øh, men da I ikke har den på jeres øh, iPad endnu, så skal I trykke ind og installere appen som normalt. Og derefter er vi klar til at gå videre med det næste. Så skal I have fundet det sted, hvor I har valgt at gemme øh, det lille, den lille app, der hedder Video Pencil. Og jeg har den her. Øh, og når vi så kommer ind her, så spørger den efter først, øh, om der er noget, vi gerne vil. Og vi vil gerne øh, have installeret den her øh, green screen. Og den ligger hernede, og den er så bare kopieret over i arkiver. Det viser jeg også lige, hvordan man gør om et øjeblik. Men nu har vi været inde, eller nu er vi inde på den green screen, som man kan skrive på. Og det er jo så det her, vi skal have over på skærmen med en gennemsigtig baggrund. Og det er det grønne her, der gør at det er muligt at gøre det på den her måde. Men. Det som man skal ind og gøre på øh, den her for at få den her frem filen, har jeg sendt øh, til jer, eller I kan få den tilsendt, hvis I ikke har den. Den fylder 10 sider, så der er 10 sider, når man scroller herhen øh, af. Øh, man kan også øh, trykke clear drawing hver eneste gang, man skal lave noget nyt. Så starter den forfra øh, helt øh, rent på den side, man er. Øh, men der hvor man gemmer øh, de her ting øh, på sin iPad, det er inde i en mappe, der hedder Arkiver. Så hvis jeg vil ind og hente den her, så lægger den herop og så lægger den under arkiv, Og det er den her, og der havde jeg den liggende hernede. Og det er det samme med jeres. Når I gemmer noget i iCloud, så bliver det gemt, så man kan hente det på sin iPad også. Men I skal gemme det i den map på iPad'en, der hedder arkiv. Det er sådan, som det fungerer på den person her. Nu er vi nået så langt, at jeg skal lige hoppe ud af det her, fordi vi skal have det sat sammen på en lidt anden måde. Nu er vi klar til at se, om vi kan få lov til at skrive på skærmen. Og så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få det her vendt om, og det kan vi gøre her. Jeg bruger iCam Live Pro til at lave det her, og her er der en funktion, der hedder Live Demo Mode. Så nu skulle I gerne kunne se, hvad det er, jeg sidder og laver, og hvordan min skærm den ser ud, når jeg sidder og kigger på det her. Øh, jeg har tilsluttet min iPad nu med de kabler, som vi gik igennem før. Og øh, så skal I øh, finde et kamera nu. Øh, hernede, der klikker I på et kamera, så kommer der et eller andet frem heroppe. Øh, og det kan I ændre ved at for eksempel trykke på det lille tandhjul her. Så står der heroppe, hvilken videokilde I bruger. Og der skal I lede efter et eller andet i den her stil. Local Host Video Pencil, eller noget af den stil. Den skal gerne vise det billede, I så har på jeres iPad, når I vælger det. Det ser sådan her ud. Og hvis jeg lige prøver at få det til at fylde hele skærmen, så ser det sådan her ud. Men nu er det jo så, at jeg kan gå ind og tegne på skærmen herinde. Hvis jeg lige kan få et eller andet form her, jeg kan tegne med, og så ændre en farve, så vi måske bedre kan se, hvad det er, vi laver her. Og det gør vi her, og den bliver hvid. Så kan vi se på ingen grøn baggårding, i hvert fald hvad der er, vi laver. Her kan vi så se, at vi kan tegne på skærmen, vi kan skrive, øh, hvad vi vil, men vi er jo ikke helt i mål endnu. Vi vil gerne skrive direkte på skærmen. Vi clear lige det her. Ude i højre side på øh, IKAM her øh, under indstillinger, der er der en tryllestav, den trykker man på, så får man noget frem, der hedder Kameraeffekts. Øh, og herinde, der skal vi sætte kryds i Green Screen, det vil vi bruge her. Hose, så er der hul igennem. Øh, og den skal være transparent. Hvis den ikke er transparent, så ser den ud som noget andet, man har valgt som baggrund. Øh, for eksempel det her, som jeg brugte på en Green Screen øh, i studiet, da jeg var ved at lave en anden video. Men her skal den være transparent, og så ser den sådan her ud. Og så øh, kan jeg skrive direkte på skærmen. Og øh, jeg har aldrig haft den bedste håndskrift, og det har jeg stadigvæk ikke. Øh, men man kan skrive, øh, hvad man vil her. Der er en lille sjov ting her, øh, hvor man kan lave øh, forskellige effekter på skærmen, hvis man øh, vil det. Og den øh, trækker vi så lige ud igen. Og så tager vi og skriver et eller andet, der hvor den gul. Men øh, i det her øh, program, der kan man øh, lave en masse ting, der er nogle øh, funktioner, der gør at man kan skifte øh, pind, man kan skifte kuglepind, man kan skifte tus og markeringstus, der er viskelæder, og man kan som sagt øh, trykke på en knap der hedder clear drawing, og så ryger det hele ud. Øh, og den øh, knap, jeg øh, snakkede om før, den sidder oppe i venstre hjørne. Den hedder Media. Og det er den, I skal trykke på for at få lov til at øh, overføre det her grønne, øh, den her grønne skærm. Men den skal egentlig bare ligge et sted på jeres iPad, hvor I ved, den er. Så I kan åbne den i det program, øh, der hedder Video Pencil. Øh, så ser det sådan her ud. Der er en lille detalje ved den her. Hvis man tegner en streg, ligesom her, og så siger hej med jer. Og slipper, så skulle den gerne skrive noget Det gør den ikke. Så øh, hvad hedder det? Den har en funktion. Kan du se, hvad jeg skriver? Den var der, og det er fordi, at ja, den står til engelsk, kan jeg se. Det havde jeg jo så ikke lige tænkt på, inden at jeg begyndte at lave det her, øh, at den skal øh, øh, skrive det på, på dansk naturligvis. Og det kan man gå ind og ændre, så det kommer til at se rigtigt ud. Hvis I nu kigger ned på jeres iPad, så er der nede i bunden en et lille felt, der på min lige nu er gult, hvor der er T i med en streg under. Hvis man trykker på det T, så får man en menu op, og nede i, i den øverste del, der kan man skifte for, hvad hedder det, man kan skifte fonden, så den har en anden skrifttype, når den skriver noget Og her der kan man ændre det til dansk i Danmark Og hvis man gør det Så skulle det gerne virke det jeg prøvede at Vise jer før jeg skifter den igen Trykker på en pind Og så kommer der en lille boks op hvor der står change color Og det kan I ikke se her fordi jeg demonstrerer det på den Så I kan ikke se på det på Ipad'en Men det er jo hele meningen med det at det skal være skjult Men hvis vi trykker igen på øh, den hvide her, så kan vi bedre se, hvad der foregår. Og den hvide, den er her. Så hvis vi siger, øh, at vi trækker en streg, tak for i dag. Tak for i dag. Vi ses igen i morgen. Det, der sker her, det er, at man... Øh, at man skal jeg lave en streg og så holde pinden nede? Du må ikke give slip her. Hvis man giver slip her, øh, så virker det ikke. Det er først, når man giver slip, så skriver den det, man lige har sagt. Øh, og det var en lang smør, jeg kom med her. Så man kan ikke se noget her. Men vi prøver det igen. Dette er en test. Dette er en test. Det var en test. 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 Tak for i dag. Jeg siger, det virker så ikke hver gang. Man tegner altså her ved at bruge sine fingre på skærmen, eller en Apple til det, ligesom jeg gør her. Og så kan man altså skrive forskellige ting. Jeg viser det lige igen her. At øh, man godt kan skrive på skærmen, hvis det skal være. Nu kan vi altid skrive på vores skærm her, og øh, vi kan gøre det på den her måde. For eksempel, jeg skriver x og pænt men må det ikke man kan læse, hvad der skulle stå måske, øh, og så kan man skrive hej her oppe i hjørnet. Velkommen. Velkommen. En anden lille tip den har her. Hvis man skriver på skærmen og trækker en streg og siger et eller andet Tak for i aften. Så skriver den, når man øh, slipper pinden fra øh, iPadens skærm. Ny kursusdag. Og så står det der. Det skal helst være for en ren skærm. Det virker ikke så godt, hvis I blander det for meget med, at man skriver på skærmen, så man kan clear her igen. Og så kan man begynde at skrive det, man gerne vil skrive til dem, der er med. Velkommen. Dagens agenda. Og den er klar. Og så videre dernede af. Det er sådan, det virker med det program, der hedder Video Pencil. Øh, og der er ikke så meget andet at sige til det. Det virker. Øh, og nede i venstre hjørne her, der står der Video Pencil. Og det er fordi, jeg ikke har betalt for den her version. Så øh, hvis man betaler 249, mener jeg, i den danske udgave, øh, så forsvinder Video Pencil dernede. Men ellers er programmet helt gratis at bruge. Så hoppede jeg lige ud af live demo mode igen, det var altså sådan her, som det fungerer, hvis man har installeret det program, der hedder Video videopensel. Men der er jo en anden mulighed, og den hedder GoodNotes. Det er nøjagtigt det samme, som vi var igennem før stort set med at få det installeret, men man skal nok lige slukke, genstart sin computer eller iPad, eller begge det ene for den sags skyld, for at få det til at fungere igen, når man sætter stikkene i. Så hvis man ikke kan få det til at virke, så genstart iPad og PC, og så skulle det gerne fungere igen. Og det giver jo heller ikke nogen mening, hvis man kunne blande det, fordi man bruger normalt kun en af de her ting ad gangen. Det her det er bare et par eksempler på, hvordan det er, man gør det. Så øh, vi springer over til GoodNotes. Så er vi inde i det program, der hedder GoodNotes og øh, der har jeg valgt at øh, gøre rammen en lille smule mindre, så I kan se hvad der er øh, der foregår. Og øh, jeg skal også lige sige, at jeg har tilsluttet den på en anden måde for at gøre det her. Øh, hvis man i stedet for alle de kabler og capturekarter valgt, vi, vi har snakket om i nu, øh, bare forbinder sin iPad direkte til PC'en med det kabel man nu har, og hvis det er en øh, Mac computer, så er det USB-C begge ender. I mit tilfælde Øh, og så øh, kommer der til at stå, øh, at det er din iPad øh, ude i kameraoversigten. Den vælger du, og så ser den sådan her ud. Øh, problemet med det her, det er at alle de kontroller, øh, og det jeg sidder og gør her, det kan I se på skærmen også. Men når jeg gør det på den måde her, så har vi lige en chance for, at I også kan følge med i, hvad der er, der foregår på selve skærmen. Så derfor prøver vi lige at tage den her på en alternativ måde. Jeg håber stadigvæk, I kan se, selvom skærmen er lidt mindre. Men igen her, der er det tekst, man kan gå ind og skrive, hvis man vil skrive et eller andet med sin... Med sit tastatur, så kan man også vælge at gøre det. Øh, så kan man forstørre det op øh, hernede. Her er der mulighed for at gøre nogle flere ting, end det vi så før. Vi har igen muligheden for at tegne. Og det kan vi gøre ved at vælge den første håb. Øh, her kan I se, hvad der er, jeg laver. Op i venstre hjørne. Og så kan man øh, tegne. Man kan skrive. På skærmen, ligesom man gør her. Og så er det, at jeg lige skal sige igen, at det, jeg sidder og skriver på her, er grønt. Og man skal huske at vælge en farve, hvor man kan se, hvad det er i forhold til den farvegrund man skriver i. Og især hvis man skriver hen over mig selv, som I kan se her, så er det ikke det mest optimale. Men den her har en funktion også, hvor man kan hente billeder ind, hvis man vil det. Man kan hente et billede ind. Man kan rotere det, gøre det større og mindre, og så kan man øh, lade det stå sådan her, for eksempel. Så er der et, øh, der hedder symboler her. Hvis man øh, så tegner et, øh, en firkantet kasse rundt omkring den her, og giver slip, så vil den lave stregerne lige, når man bruger øh, den funktion her. I stedet for, at øh, det er sådan, der skævt noget. Laver man en cirkel, så bliver den rund. Laver man en ellipse, så bliver den ellipseformet. Og så kan man skrive ind i det, og så sætte en øh, pil ind i for eksempel. Og det vil den så også forsøge at lave til en rigtig pil, hvis øh, man ikke øh, er god til at tegne. Men øh, den forsøger selv at rette det hele op her. Øh, det er de tre grundfunktioner, der er her. Så kan man øh, også skrive øh, tekster på skærmen ved hjælp af et øh, tastatur. Og det er den her op øh, der gør det. Øh, hvis man går ned og vælger, så kan du skrive et eller andet hernede med dit tastatur. Hvis man så synes, at det begynder at se lidt rodet ud, eller om man skal skifte side, så kan du swipe, så er der en ny, ren side at gå på her. Eller så er det op på prikkerne heroppe i højre hjørne, så får vi igen menuen ned. Hvis I tilslutter den med Capture Card og alt det, som I havde før, kan dem, der sidder og kigger på det, ikke se det her. Men i den her demonstration, der viser jeg lige, hvordan det ser ud øh, fra den side her. Så øh, der er en her, der hedder Clear Page, og så får vi rent bord øh, på den side, vi arbejder på. Øh, der er mulighed for at skifte øh, skrifttyper her. Der er størrelsen på skrifttyperne. Øh, og altså herover der kan man vælge, om man skal markere, skrive eller viske ud. Øh, så øh, der er øh, en masse muligheder her. Men det her, synes jeg er det mest smarte, det er de her firkanter, hvis man laver en firkant, og man vil sætte lidt sig ind i, så kan man få det til at se lidt avanceret ud. Så der er muligheder nok her. Så det er sådan, som det fungerer, og her kan I virkelig se, at det virker, som det skal. Og der er en masse andre funktioner her, man kan lege lidt med. Men det her, det er altså det, der gør, at man kan skrive på skærmen. Og så kan man prøve at skrive hej, og se om man kan få det til at ligne noget. Det kan man ikke, når den retter det ud selv. Men her, der fungerer det igen. Og den her, den kan ikke det her med at skrive, når man øh, sætter streger. Så der er lidt forskel, øh, forskel på, hvad det er for nogle funktioner, man får øh, lov til at gå i gang med. Det her, det var så en øh, gennemgang af, hvordan det ser ud. Nu skal vi lige op i størrelsen igen. Det her var en gennemgang af hvordan det ser ud når man bruger øh, iCam Live Pro øh, til det her. Det sidste jeg lige hurtigt vil vise øh, lige om et øjeblik, det er hvordan man øh, gør det her i øh, det der hedder OBS. Det er et gratis øh, program øh, der minder lidt om øh, ICAM, og så alligevel ikke, men øh, jeg viser kun hvordan man sætter det op og hvordan det her det fungerer, øh, fordi øh, OBS det er en helt øh, videnskab for sig selv. Øh, og jeg bruger normalt øh, iCam, men du kan også bruge OBS, og det øh, viser jeg lige om et øjeblik. Vi går lige ud af live, Dr. mode her, så skulle I gerne øh, kunne se mig i øh, det virkelige liv igen her, han har sagt i en normal skærmstørrelse. Så øh, det var alt øh, i den her omgang med øh, iCam live Pro. Vi er tilbage igen om lidt med øh, OBS. Så det er OBS og få åbnet programmet første gang, så ser det nogenlunde sådan her ud. Hvis OBS i opstarten beder om en opdatering, så er det vigtigt, at I får det opdateret. I hvert fald så er vi enige om, hvordan det ser ud, det vi sidder og snakker om her. Vi skal starte med at gå ind i det, der hedder kilder her. Og inde i det, der hedder kilder, der trykker vi på plus. Vi skal have fat i en videoenhed. Og der skriver vi iPad. Det er den ene af dem, vi skal have oprettet. Så iPad'en den kommer her. Trykker OK. Og her i det her skærmbillede skal vi sende og vælge den, og min står nederst på listen her. Og OK igen. Og vi er så færdige med at sætte vores iPad op. Så er det et øh, kamera, vi skal have fat i, og det er igen en videooptagelighed. Og på den computer sidder vi der bruger jeg bare FaceTime lige nu til at demonstrere det her med. Så det ser sådan her ud. FaceTime, og den klikker vi OK på. Finder Facetime i listen, den står øverst, den var der, og trykker OK. Så tager vi og trækker vores lille billede her i hjørnet, og så det fylder det hele. Den sorte firkant, det gør det nu. Og øh, man kan se her, at det justerer sig ind, men vi skal det til at fylde så godt som muligt, øh, firkanten, når det gør det nu. Øh, og det betyder så også, at når vi nu lægger vores øh, iPad ovenpå her, så kommer det altså til at se lidt anderledes ud, øh, fordi iPad'en ikke viser hele billedet på skærmen, men næsten der var det. Vi trækker i et af hjørnerne og trækker i det ud, og I kan se, at øh, det er altså lidt større end, øh, end øh, firkanten. Så det skal man jo også til højde for, når man skriver øh, lige om lidt på skærmen, fordi der mangler jo noget. Og det er jo lidt vigtigt, når man skriver, at dem der så sidder og kigger på det, også kan, kan se det. Det sidste vi skal have fundet frem her, det er øh, det der hedder et filter. Og øh, det er på øh, iPad'en, det er den her. Der skal vi trykke højre klik, og vi skal ned øh, i bunden, der er der noget der hedder filter. Og effektfilter. Der trykker vi på plus, og der skal vi bruge det, der hedder en chroma key og det er det, der giver den grønne skærm. Og det er jo den, som vi har været inde på tidligere, at vi går gennemsigtigt, så man kan skrive på den. Det er jo sådan, at det faktisk fungerer. Det, man gør her for at få det her til at passe, det er, at man trækker i hjørnerne. Så kommer billedet til at passe inden for rammen. Hvis man holder option, Tasten den ned på en Mac, så får man en lidt anden mulighed. Så kan man tilpasse den her ramme, så den passer til billedet. Og øh, dermed kan man også undgå at få vist øh, værktøjslinjen her, fordi den er der ingen grund til. Den er der ikke nogen, der øh, skal kunne se alligevel. Så den kan vi sådan set øh, mere eller mindre trylle væk her. Øh, så den er væk. Så passer rammen nogenlunde her. Kan se, den flytter sig ud over øh, værktøjslinjen oven. Så nu passer den, øh, så man kan bruge den. Der skulle gerne være mulighed for at snart komme til at tegne noget her. Det skulle gerne være sådan, at øh, den viser det i den rigtige rækkefølge. Og det prøver vi at se, om vi kan få den til her. Så vi kan vise, at vi også kan skrive på selve skærmen. For at få det hele til at passe sammen, så kan man holde øh, option-tasken nede her på en en Mac-PC. Jeg skal lige have fat i de her små øh, rubrikker her. Så kan vi køre ned her, og på den måde så fjerner vi værktøjslinjen Og hernede justerer vi også, hvis der er noget, men at der er ikke noget at justere her. Det hele det ser fint ud. Så den skal bare køre ud til øh, kanten her. Men det er vigtigt at øh, den her op den øh, skjulder og fordi der er en grund til, at øh, man kan se den under præsentationen. Og som vi kan se nu, så øh, kan man se det her, og vi kan lige øh, rykke det her ind, så det kommer til at se lidt øh, bedre ud. Sådan her. Og så kommer det til at passe i rammen, og det er det der er i den røde ramme her, det er det der bliver vist øh, på skærmen for dem der sidder og kigger på det. Men her kan I se at øh, der allerede er skrevet noget, vi prøver lige at clear øh, igen her, så er det væk. Men det er her man skriver på øh, skærmen, og nu skriver vi med blot her, og øh, man kan også godt skrive tekst. selvom det ikke ser så godt ud her, og øh, det passer jo meget godt, øh, at man kan skrive tak for eksempel tak for det, tak for denne gang, vi har ikke så meget mere på programmet her øh, det var alt hvad jeg havde valgt at vise i den her omgang med OBS fordi det er ikke OBS jeg bruger normalt men sådan her, det er fremgangsmåden for at få den til at vise det på skærmen så øh, god fornøjelse igen gang. Der er ikke mere på programmet i øh, den her udgave. Så øh, det var det kursus vi har. kigget lidt på hvordan man øh, skriver på skærmen og først øh, så gennemgik vi lidt om hvordan øh, man får kablerne til at sætte øh, rigtigt sammen og få dem forbundet med computeren og sin iPad. Øh, derefter så gik vi lidt øh, ind og kiggede på hvordan man bruger iCam e iCam e Live på øh, for at få det her til at virke, og så man kan få det til at se ud som om at man sidder og skriver direkte på sin øh, skærm. Og det virker øh, altså ganske glimrende, som I kan se, så kan man få effekterne ud af det, og der er meget forskel på, hvad man kan i de to programmer. Jeg valgte at vise øh, begge programmer i iCam. E Jeg kunne have valgt at bringe dem begge to og øh, vise øh, dem begge to fungerer også i øh, OBS, men øh, jeg tog kun den ene, den jeg har brugt i OBS. Det er det, der hedder Good Notes. Så øh, jeg håber, I har fået noget af den her instruktionsvideo, så I nu kan få det her til at virke selv, så I kan komme i gang og få det til at se ud som om, at I skriver på jeres egen skærm. Så øh, rigtig god fornøjelse med det. Det var alt, hvad jeg havde på programmet i denne omgang, og jeg håber, at øh, vi ses igen i den næste video. Tak for nu, gensyn.